Noget af det, da sådan, vi var nysgerrige på, var, at der var nogle historier i medierne omkring, hvordan det var det her med lukning og genåbning, og derfor ville vi gerne bidrage med noget mere solid viden og sådan bredere blik på, hvordan de her børnehaveledere faktisk vurderede, at børnene havde trives under genåbning, om der var noget, man ville holde fast i, nogle positive læringer, man kunne tage med sig videre. Og der har vi haft en spørgsmål, som børnehavelederne har svaret på. De flertal af dem har faktisk vurderet, at børn har trives bedre under den her lukning og genåbning, end de ellers har gjort. Og der også har været nogle læringer, som de gerne vil have fastholdt fremadrettet. Som for eksempel det her med de mindre børnegrupper, de har haft en ændret praksis omkring aflevering, hvor børnene bliver afleveret ved døren frem for at være med inde på stuerne. Det øgede hygiejnefokus og det øgede udeliv. Og det spændende er jo så også, hvordan man kan fastholde noget af den her læring, og hvordan vi måske kan være med i diskussioner om, hvordan man kan fastholde de her ting fremadrettet til børnenes bedre trivsel forhåbentlig.